Så tag mig med. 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 Så
en helt ny opstigning. Den her helt ung kategori. Og vi sidder alle sammen. Vi er trætte. Men vi bliver ved. Der er faktisk ro i feltet. Hva? Der er meget ro. Kæmper du lidt ud, så kører du på penge. Altså, jeg kan ikke gå i seng. Jeg kan ikke finde ro. Jeg kan ikke lade det hænge. Det er med mig. Hør dig, ham rejsleder, det er godt. Han kan klappe sig til en ny vej, du. Og hør her. Der er 7 km ned til den der pressegarten, men der er kun 2 km, der går opad. Så går det resten nedad. Hva? Han havde været yngre og fristet fra helvede. Kæft, Carsten, du har klaret det fantastisk, mand.